Forleden fandt jeg et brev, som jeg skrev til mig selv som 17-årig. Jeg tror ikke, at filmen på den måde kommer til at fortælle ultimative sandheder om mænd. Men det, den gør, det er, at den fortæller om mænd, som ikke rigtig tør blive voksne. Og det er noget, jeg tror, vi alle sammen kender rigtig godt. Så den der generation af mænd, som er måske fra midt-20'erne til slut-30'erne, som ikke rigtig har droppet computerspillene, og som stadig måske hele tiden synes, at græsset er grønnere på den anden side. Ja, så er vi klar! Alle de her kvinder, de er starten af 30'erne, og de er singler, og du får halvdelen af dem med hjem, ligegyldigt hvor dårligt det går. Der er nok rigtig meget for det kvindelige publikum, fordi at kvinder, ligesom at jeg i hvert fald hele tiden tænker på, hvad fanden tænker kvinder, så tror jeg, at kvinder lige så meget tænker, hvad er det egentlig mænd tænker. Så det tror jeg helt sikkert. Tada! Det går godt, så jeg er ikke på medicin. Der er ingenting, der betyder noget. Jeg kan ikke engang overskue til tøj på om morgenen. Se ikke noget. Det er ret sjovt med dates, ikke? Sjovt. Man er helt nervøs for, hvad den anden tænker om en. Synes du, jeg virker nervøs? Mange komedier på en eller anden måde forsøger at læfle lidt til, det skal både være lidt plat og lidt sjovt, og det skal være enormt bredt, og alle skal kunne. Jeg synes, det er interessant at lave en komedie, som primært henvender sig til det tænkende menneske. Jeg har aldrig haft det sådan her før. Det er en, jeg har drømt om hele mit liv. Så kører du også en ny trendy tøjstil. Ikke nice? Nice. Jeg kan stadig nå det. Det er ikke for sent at starte forfra. Situationen er primært kommet fra mig selv og min egen omgangskreds, ikke? Altså folk, jeg kender, mænd i 30'erne, som har en masse problemer med at finde ud af, hvad fanden de vil, og dater, og på kikset dates, så det ene og det andet, sådan. Og deres drømme, og hvad vil de med livet, og sådan noget. Så det er nok der, inspirationen kommer fra. Det var det liv, jeg drømte om. Du havde jo ret. Vi var ikke særlig gode sammen. Jeg er blevet så meget glad. Jeg er blevet mig selv igen.